ska ju få historien. Och det var den här lynbogen som hör till Jay. Och vi har på om det onde mand, som der ligner mig, som der er min bror. Han er død. Jeg læser en fejr. Okay, skynd dig! Ja, kom. Hej, bror. Kanskje jeg skal bare se, om vi kan se. Sådan, at vi kan se. Ja. Ja, da. Op mit ben! Har dig i maven. Nu drop jeg dig. Det kommer vi to. Det er godt. Kæmpe. Så blev jeg den her. Så blev jeg fat foran ham. Så blev jeg ham her. Så blev han til ham. Jeg var først ham. Han skal dø. Hvor det vi kan nu? Hvor ser han mit ben? Jeg drømmer. Kom op, hvis du tør. I can't move my baggy bitch. Det var den sidste af delen. Som vi ikke har læst. Kom, kom vægt. Nu bliver min bror. Han døde ud. Men det kan være, han er i jeres hus igen. Det kan være, han er i jeres hus. Så dør I. Måske.